En nøgle! Og pludselig så er der en, der får øje på døren. Er det en dør? Hvem? Døren. Og så går de hen, og så låser de op. Og ved I hvad? Her tror jeg, at vi skal stoppe vores historie. Så nu skal I høre, da Fen hun kom til brylluppet, så lavede hun det smukkeste Fen-musik. Som guld og sølv. Ja. Godt, så må I godt lægge alle klumperne ned igen. Okay, prøv lige at kigge på Kalle og Mika, når de går. Hvordan ser de ud? Vi prøver at gøre det sådan. Er det fordi, den er så tung at lave dinosaurerne? Og slås de meget? Ja, kød. Og de kæmper for kød. Skal vi aftale, vi slås? Eller er du søster-dinosauren, eller er du... Jeg er baby-dinosaur. Okay, vi har en baby-dinosaur. Jeg er storebror. Storebror-dinosaur, storebror-dinosaur. Og jeg er storesøster. Jeg er storesøster-dinosaur, og jeg er far-dinosauren, og du er... Nej, du er far, du er han-dinosauren. Du er far-dinosauren. Thea, er du mor-dinosauren? Ej, okay. Du er mor-dinosauren, så er jeg mor-dinosauren. Okay, jeg er bedstemor-dinosauren. Skyder vi lava! De også lava, eller hvad? De spiser lavakød. Okay, og hvor går de hen og finder lavakød? Nej, er jeg lavakød? Ja, jeg er lavakød, I spiser. Nej, de gør det i hinanden. De spiser hinanden. Ej, det tror jeg, så går familien lidt. Okay, jeg er lavakød. Er det noget, vi kan stikke ned i lavaen? Ja. Ja, okay, vi har stikket noget lavakød her. Og så siger dinosaurmoren, kom, lad os spise. Ja, lad os spise det hele. Og så kommer I alle sammen og spiser. Ja, og jeg er død, for jeg er jo helt brændt af lava, så jeg bliver mindre og mindre. Skal der lidt også? Ja. Og til sidst, så har de spist alt lavakød. Ja, det tager lige det sidste. Det sidste. Så var det der. Så begynder at male lidt gul for noget. Så bliver det her til de her to vandrøver og vandtømmer. Hey, husk at det er ikke mig, der har fået lov til det. Men det tror jeg ikke på. Nej, lige så. Den skal være herovre. Hvad var det, der var... var det dig, der fik idéen med? Vi smører honning på prinsen og kalder på bierne. Okay? Så sig vi det til de andre. Smør honning på og kald på bierne. Og så smører de honning på prinsen og på hesten. Jeg har på bilen. Jeg har pakket hest. Og så lad os lige alle sammen kalde efter på bierne. Bier! Og så kommer bierne. Nu er vi lige bier, der kommer flyvende. Og så går det med sig. Stikker de bare. Det er flot lava-dinosaurer.
Bliver den ikke bare farvet? Jo, sådan ser laber jo faktisk ud. Så jeg sender et håndtryk videre, og det er med den lyd, som Gustav har bestemt nemlig. Og jeg starter nu. Så siger Emilie og klemmer Søren. Ja, okay, du sender bare videre. Ja. Med klap. Okay? Så jeg klapper til dig, Gustav. Nu prøver vi, at det kører den her. Ja, så vi holder ikke hinanden i hånden. Vi kan lige tage et skridt tilbage, så vi har lidt mere plads. Og så klapper jeg til dig, Gustav, mens jeg har øjenkontakt, ikke også? Og så kigger du videre til Marie og giver dig. Godt, så fik jeg klappet. Julius, den var god. Jeg fik klappet tilbage, og nu lægger vi den her væk, fordi nu skal vi sådan lige... Nu skal vi se, om vi kan huske. Var I med til at gå ligesom lava-monstrene? Nej. Har I ikke noget med til det? Okay, så skal jeg vise jer, hvordan lava-monstrene går. Så nu går jeg ligesom lava-monster. Og det lyder sådan her. Så tog han lige, kan I huske, han tog sit sværd, og så stak han den ned i jorden. Sådan at jorden, den begyndte langsomt. Og lavede kæmpe krater. Ja, så prinsen med den her vej, og så stod alle bierne og alle bjørnene, de stod herovre på den anden side. Og imens så prinsen, han red på sin hvide hest. Det måske jeg vide, hvordan og han kunne jo høre, at prinsessen, da hun blev taget til fange, der skreg hun. Hvordan skreg hun? Og prinsen tænkte straks, jeg må redde hende. Men lava-monstret, føreren af lava-monstrene, han kaldte jo på bjørnene, som var hans gode venner. Han råbte, du kan lige være lava-monstret, og råber. Stop, prinsen! Ja, du stop, prinsen! Stop, prinsen! Stop, prinsen! Så alle bjørnene, hvordan går bjørnene? Alle bjørnene, de kravlede nemlig akkurat, ligesom du gjorde. De kravlede op i træerne, og de tog prinsen op i træet. Der er sådan nogle spøgelser. Ja. Det er jo fedt, at man kan få inspiration til det. Ja, Hvad kunne de hedde? Jeg har faktisk lavet en kursus på Børnehuset, hvor jeg trænede Dracula. Dracula-spøgelset. Zimbabwe, tror jeg, det er fantasi. Og hvor er spøgelser, de lever henne? Det er også, at du... På Vi har ikke prinsen, vi har ikke kongen, vi har heller ikke dronningen. Og heller ikke Som prinsen. skulptur, nej. Og ikke hesten. Det har vi ikke, og vi har hesten, den har vi faktisk. Hvor? Jamen, den hænger på den ene side af reolen.
Vi har jo ikke set. Nej, ikke her. Nej, op på biblioteket. Kan I ikke huske det? Der er der både en hvid hest. En kæphest. En kæphest. Og så var det, at kongen og dronningen, de sagde, at de kunne ikke holde bryllup, fordi at edderkoppen, den jo havde sat sig på skattekisten. Ja. Og hvor stod skattekisten? Lige ved siden af slottet. Jamen, hvor på slottet, Emilie? Hvor stod I kælderen. I kælderen, ja. Og da de kom derned, så bekæmpede de edderkoppen, fordi at hofnaren kom og tissede på edderkoppen. Så nu er edderkoppen faktisk... Hvad tror I, der skete med edderkoppen? Den døde, ja, for den bare op sådan her. Så kan den ikke bevæge sig. Så kan den ikke bevæge sig. Så nu er edderkoppen væk fra historien. Den ser vi nok ikke mere. Men nu er det så sådan, nu skal I forestille jer, at vi er der i historien, hvor kongen, og ja, vi kan godt stadigvæk se den, men i historien, hvad gør de med den? Smider de den ud? Ja, ud af vinduet. Ud af vinduet i kælderen? Eller går de op ad trapperne? Går de op i tårnet og smider den ud? Ja. Deropfra? Ja. For at få den helt væk. Ellers så smider de den i skraldespanden. Eller også så fodrer de nogen med den. Den er ret stor. Hvem kan de fodre med den? Lavedinosaurer. Jamen, de er jo døde. Desværre. Så bjørnene. Bjørnene, ja. Eller bierne. Og bierne, ja. De lægger edderkoppen ud. Eller lim. Og så kalder de på alle bierne. Eller bjørnene. Og bjørnene, ja. Så de smider simpelthen bare edderkoppen ud, så der er nogen, der kan spise den. Jamen, er historien ikke allerede slut? Nej, fordi nu skal vi videre med historien. Nu skal I forestille jer, at edderkoppen er blevet spist af bierne og bjørnene. Og nu står prinsen, prinsessen og kongen, de står her omkring skattekisten, som I jo så lige før, er fyldt med guld. Jeg sagde, at det var fuld af her. I skal bag stregen. Ja, faktisk vil jeg opvære en røde streg. Prøv at komme tilbage. Så prøv at komme tilbage igen, ja. Det er godt nok svært. Ja, men og det er guld, ja. Der er ikke noget som væsker. Der er ikke nogen. Er det lille vand? Ved hvad? Jeg har en idé. Tag alle sammen et stykke guld. Jeg er meget enig. Der er guld nok, og også der er Inger. Et stykke. Ja. Du må også, Inge. Har alle i den her side for et stykke guld? Det var godt, Linus, som var Rasmus. Hvor skal jeg det? Marie, ryk den her til den ene og den anden side. Du ser nu. Der er så meget guld. Fordi ved hvad? Jeg tager også et stykke guld. Astrid. Ja, tak. Du må også få en stopfyldt, Søren. Du må også få en stopfyldt. Fordi når man har sådan et stykke guld her, ikke også, så må man jo få ønsker opfyldt. Skal vi ikke sige, at det er magisk guld? Så når man holder det i hånden, så kan man få opfyldt ønsker. Og det, vi skal have opfyldt ønsker til, det er, hvordan prinsen og prinsessen skal fejre det sjoveste bryllup overhovedet. Det sjoveste og det mest spændende bryllup, der nogensinde i verden er blevet holdt. Men her er det her med guldklumperne. Og ved I hvad? Kongen, han ønskede sig noget. Han ønskede sig, at der kom en masse gæster. Og jeg tænker, vi kunne lige prøve at være kongen. Så Det er mig, der er kongen. Ja, vi kunne alle. Prøv lige at vise os så, hvordan skulle vi være, hvis vi var konge? Hvordan går en konge? Hvordan står en konge? Nej, det er kongen. Okay, skal vi se, om vi kan stille os igen? Så tager vi lige vores ønskeguld her.
vi, hvad Lino sagde. Man skal have fint festtøj på, når man skal til bryllup. Og så skal vi høre... Vi åbner lige øjnene. Så skal vi høre Julius. Har du ønsket noget? En Ninjago? Skal der Ninjago med til det her bryllup? Ja, og så skal der også være piger. Og piger? Piger. Piger og Ninjagoer. Og hvad skal de gøre sammen, pigerne og Ninjagoerne? Hvad skal de gøre? De skal hoppe. De skal danse. Skal de danse, Julius? Skal de danse sådan der, som du gør? Ja, okay, lad os prøve at danse. Vi er piger og Ninjagoer, der danser sammen, og vi danser helt vildt. Hvorfor noget musik er det? Ninjago-musik. Skal de ikke synge sådan Ninjago? Ninjago, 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 Ninjago. Ja! Kender ikke den der sang? Vi danser hele natten på Ninjago. Ja, godt. Lad os stille os i rundkreds igen. Det var godt. Julius, fik dit ønske opfyldt. Godt. Så stiller vi os lige hen. Pigerne og Ninjagoerne, de dansede hele natten. Og så lukker vi lige øjnene. Og tænker på, hvad vi skal have opfyldt af ønsker her. Og så åbner vi øjnene, og så hører vi Magnus. Har du en idé? Bryllupskage. Bryllupskage, altså. Bryllupskage. Og hvad skal den se ud, Magnus? Det skal være hvid. Hvid? Ah. Og kan du sige mere om det? Mere om det. Er det en bryllupskage, som er bygget som et hus, eller som et slot, eller som... Et slot. Et slot, så det kunne være det der. I virkeligheden var bryllupskagen. Så kom hen og kom efter dem. Det er sådan, at de kører hurtigt ned til deres huse. Ja, men edderkoppen kan ikke fange dem, så er det. Hvor er så hurtigt med en græd og lav hurtigt. Edderkoppen kan ikke se mere. Ej, han kan ikke følge med, fordi at enhjørningen faktisk kunne løbe så stærkt, at edderkoppen ikke kunne følge med. Hold da op! Yes! Og ved I hvad? Jeg er ikke svimmel. Jamen, det er ikke svimmel. Så ved I hvad? Sæt jer ned bag ved den røde streg her og... Kom gående her. Og klovnen, han var blevet smidt ud af cirkus, fordi at han havde en cirkusdirektør, som ville have, han skulle være sjov hele tiden. Han skulle altid jonglere. Han kunne faktisk også jonglere med 10.000 bolde. Men han gad ikke, for han ville hellere sove. Det var derfor, han hele tiden skal. Nå, han mødte så prinsessen. Og prinsessen sagde, hvem er du? Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen alligevel, så jeg vil godt være med til at vide, hvor finder man sådan en prins? Prinsessen sagde, det ved jeg ikke. Måske over i kirken. Okay, så går vi derhen. Og så gik de afsted. Men da de kom hen til kirken, så var den lukket. Den lukkede 4:30, og klokken var 5. Nå, hvor skal vi nu gå hen? Og i det samme, så kom drillepinden her. Jeg skal op og finde Dronningen og prinsen og kongen. Ja. Og skatten. Min familie er blevet taget til fange i en vulkan, så jeg skal op og finde dem. Hvor er den henne? Der er en kæmpe vulkan. Jeg ved, om jeg skal derop. Så kom langsomt. Langsomt kom. Nej! Så
fængsel. Det er derinde. Det er der! Nej, vi skal ikke derover. Det er derinde, hvor ribberne er, så der skal vi jævne. Gå i det, Tara. Så de skal jo hende hen til fængsel. Ja, binder de hende fast. Så er hun bedre dig. Ja, så er det så alle sammen her og kigger på hende. Ja, og så har jeg far. Og så har du også de der Tindre har alene i det. De lavedinosauren, de har faktisk en guldnøgle, som de kan låse op med. Okay, nu låser jeg den her. Nej, Låser hende. kling, kling. Låse. Hænge lås, ding. Og så siger dinosaurfaren, hvad siger han så? Jeg tror, jeg tager hende. Låse. Kalle. Det er dinosaurfaren, der siger, hvad du skal. Og så de, at man ved indgangen, at der skulle man betale penge for at komme ind. Tror I, de havde penge? Det her Sørens Gimmick kommer. Nu bliver historien afgjort af, hvad der skal ske nu, af om de har penge. Hvem har lyst til at rive en af skufferne her? Ja, godt. Hvilken skuffe river du? Ja, de havde penge! Hvis du havde taget hvilken som helst anden, så havde de ikke kunne komme ind. Alle de andre er tomme. Det er fordi du er klog. Fordi at dronningen, hun ønskede sig også noget. Hun ønskede sig, at der blev pyntet overalt på slottet. Så hvordan ser sådan en dronning ud, når hun siger det? Ja, du viser os det. Det er en glad dronning, tror jeg. Det er en glad dronning, ja. Så hun står sådan her, og hun kan næsten ikke holde armene nede og bare begejstring. Så hun jeg ønsker, hvordan siger hun det? Jeg ønsker, når man har en noget pynt overalt i slottet. Ja, hun siger det dernede. Jeg ønsker mig noget pynt overalt i slottet. Ja. Kom forbi. Men den blå, der kan lave strømmen. Sådan! Nej, den blå kan lave lyn. Den blå kan lave lyn. Ja, lyn, strøm. Ikke strøm. Nej, men lyn det er også lidt elektricitet. Men det, så I har ret begge to faktisk. Der kommer måske ind. Det var der så dårligt. Er den ikke fin? Men prøv at høre. Spørgsmålet er, hvis nu den skal lidt her også, om så den skal ligne stress. Hvorfor har du lavet, Marie? Ja, men hvordan gør vi det? Og hvordan limer vi den her? Det tror jeg er en god idé. Måske kunne du klare bare. Hun slår foran, ja. Hun kan bare sidde løs, så hun kan springe op og rødfri for. Sådan limes fast over i tiden, sådan. Men prøv at høre, hvad Søren siger. Hvis nu skal være med i historien, så er det nemmere, at hun kan komme op og så åbne for den magiske æske. Det ser lidt mærkeligt ud. Jeg synes, det ser lidt sjovt ud. Prøv lige at se. Jeg kan godt prøve at tegne igen. Hvor har en støtte i ryggen? Hun skal have en støtte i ryggen, ja. Hvad gør hun med sønnen her? Så den trækker hun af. Fantastisk. Og den var giftig. Og så døde prinsessen. Var der giftig mand? Og så der var først godt vand i, og så efter giftig vand. Ja. Og så kom der piratfisk i vandet, og så slugte hun en piratfisk. Og så gik hende i hjertet. Ja, så døde. Vil det så sige, at de synes, at historien skal slutte med, at prinsessen dør? Ja. Hvor mange stemmer for, at hun skal dø? Ikke mig. Ikke mig. 1 stemmer, 2 stemmer, 3 stemmer, 4 stemmer, 5 stemmer. Okay, 5 stemmer på, at hun dør. Hvem stemmer for, at hun ikke dør?